Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Det er der nogle billetter til, hvis man skal spise morgen. Nå, okay. Så må jeg hellere aflevere mig. Ja, og vi havde forberedt. Ja. Hi. Morning. You look like a Danish Viking. Yeah, I'm a southern Viking from New Zealand. Yeah, I can see. Yeah, he looks great. You told me yesterday not to to spoil your boat. But today... It's okay. No, I'm... Yeah. Are you sailing soon? Here we have the tough guy. No, that's him. Oh, okay. Du sætter bare roer på nu.
Du kunne lige åbne den der ølvogn, der er måske åbne. Bum, memo til genop til Hoppeborg. Nu kan vi bare gå og ikke vide, hvornår der sker noget. Efter skulle komme luft. Du skal være klar nu af. Nej, det er fint på valg. It's origin Denmark. Yeah. Raymond is a camarade tech. His presence, workshop intensive, Södenborg.